Jeg valgte HF egentlig bare, fordi jeg vidste, at jeg skulle have en videregående uddannelse. Men jeg vidste ikke hvad. Og så valgte jeg den, fordi jeg bare brug for så mange muligheder som muligt. Det har betydet for mig, at jeg kan, mens jeg tager min HF, bestemme mig for, hvad jeg vil gøre bagefter.